Os for gule tårer løber ned af Gaias kind. Og lyser lærkesporer, kun et spænd af erindring. Jorden kalder, himlen falder. Der er kun et syn, men du har to øjne. Nu er dit navn støv, og din tid kun en tanke. For jorden kalder, himlen falder. Jorden kalder, himlen falder. Og når solen går i sort, vil vi så se, hvad vi har gjort. Og hvis vi får en chance til, vil vi så gøre det hele om igen, om igen, om igen, om igen. Halvmåneformede spejle kaster stjerner ind i dit sind. Og ilden kan bære nemosyne aldrig mere, aldrig mere. For jorden kalder, himlen falder. Ja, jorden kalder, himlen falder. Ja, jorden kalder, himlen falder. Godmorgen og velkommen tilbage til Godmorgen Danmark. Bandet Spids Nøgenhat, de har altså med rødder i 70'ernes syrerock fået fodfæste blandt nye generationer. Spids Nøgenhat! Musik for Årets Orkester 2015 går til Spids Nøgenhat. Spids Nøgenhat. Ja, sådan her lød det, da de skækkede drenge fra Spids Nøgenhat til de flestes overraskelse blev kåret som årets bedste liveband ved Danish Music Awards 2014. Og i forgrunden for bandet står den karismatiske forsanger Uffe Guff Lorentzen, der er hovedperson i en ny dokumentarfilm med titlen Born to Lose. Godmorgen og velkommen begge to. Palle Demann, det er dig, der er både instruktør og fotograf på den her nye dokumentarfilm Born to Lose, og det er selvfølgelig dig, der er hovedpersonen. Godmorgen og velkommen begge to. Palle, du har fulgt Uffe, eller Guff, som han jo også bare blev kaldt, i en del år, og også Spids Nøgenhat siden 2011 faktisk med dit kamera. Hvorfor har du valgt at lave en film om Uffe? Jamen altså, jeg tror for det første i 2011, at jeg tænkte, at det var noget kunst, der var overset, fordi der var Spids Nøgenhat ligesom ikke røget afsted på det flyvende tæppe endnu. Og så var det fordi, at jeg synes, at Uffe han er ægte og oprigtig og laver noget
fed musik, som jeg kan relatere til, og som jeg synes er vigtig. Og så er der selvfølgelig også musikformidling i det. Og især da jeg startede, fordi at der er jo ikke mange brede medier i dag, der tør at spille den musik, eller gøre det, fordi at der sidder nogle chefer og bestemmer, hvad værterne skal spille. Så det kan godt være, at værterne egentlig gerne vil spille noget fed musik, men der er stadigvæk en chef over dem, der beslutter, at de ikke spiller Baby Woodrose eller Spids Nøgenhat, og musik, som jeg tror på. Så det er jo også derfor, det er jo... Så det er også en af bevæggrundene til for at give den musik og den lidt opmærksomhed, som den måske altså ikke får. Få det ud, ikke? Og jeg så Searching for Sugar Man, som bragte en musiker, der hedder Rodriguez, historie ud. Så det her, det blev min Searching for Uffe Man. Searching for Uffe Man, ja, præcis. Uffe, filmen har jo fået store anmelderroser rundt omkring. Hvad synes du selv om den film, der er lavet nu om dig? Jamen altså, jeg kan rigtig godt lide den, fordi jeg føler, det er et ærligt portræt af mig, og det er et ærligt billede af, hvem jeg er. Og grunden til, at jeg er gået ind i det her projekt, er jo også for at vise, hvem jeg er, altså kan man sige, ikke? Og så synes jeg også, som Palle siger, at den har jo noget kritik af mediebilledet og af musikbranchen i det hele taget, ikke? Fordi den skildrer nogle mennesker, som måske ikke rigtig passer ind, og måske ikke får så meget opmærksomhed, som de måske havde fortjent. Og så er Spids Nøgenhat, dit band, jo også navnet på en svamp, som er stærkt euforiserende, og det er jo ikke nogen hemmelighed netop, at din... Ja, det havde jeg måske ikke tænkt over, men det er det altså. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, at du netop har måske taget nogle livsvalg, som måske skiller sig ud fra de fleste danskers. Blandt andet så er du altså, har du en vis forkærlighed, kan vi godt sige, for euforiserende oplevelser. Ja. Og jeg synes lige, vi skal se et klip fra dokumentaren, hvor du faktisk er en tur på svampejagt. Nå, ja. Det lykkedes sgu ikke. Shit. Ej, det var en dårlig trip, det der. Men du kan se, når det så får sol, ikke, så bliver det sådan mere... Det er den samme, den her, ikke? Så bliver den mere bleg. Det gør Spids Nøgenhat også. Sådan mere gyldent. Hvad betyder euforiserende stoffer for din musik og dit liv, Uffe? Jamen, jeg synes ikke, jeg tror ikke, det betyder så meget egentlig for, hvad jeg spiser eller hvad jeg drikker, altså, eller ryger på den måde. Men altså, jeg vil sige, for mig, der altså, de der psykedeliske stoffer står for mig som for en eller anden form for inspiration, og også altså, en form for livsbekræftelse, og måske endda en åndelighed, hvis man tør sige det. Hvordan er det livsbekræftende at få sådan en oplevelse via svampe? Jo, men det ligger i det er en opløftende oplevelse, sådan som jeg ser det, og jeg ser det ikke som noget farligt. Jeg tror, det er en oplevelse, som mange mennesker kunne have fået glæde af i virkeligheden. Og man kan sige, det er jo de lovlige stoffer, som vi alle sammen dør af, ikke? Nikotin og alkohol og så videre, ikke? Og det her stof ser jeg mere som sådan en livserfaring, man kan gøre sig. Der er nok nogle læger derude, der vil være lidt uenige med dig, men det er jo helt fint. Så vi behøver ikke være enige. Nej, det er ikke sikkert, de har prøvet det. Men er det ikke også sådan lidt virkelig en klassisk rockmusiker, jeg var lige ved at sige kliché, og tage nogle stoffer, og så måske få lidt inspiration? Jo, det er da klart, og jeg er da også lidt af en tegneseriefigur. Det kan jeg godt se, men sådan er jeg altså, og jeg kan ikke rigtig gøre så meget ved det. Palle, du har jo som sagt fulgt både Uffe og Spids Nøgenhat rigtig meget, og jeg synes, altså, også der ikke kender ham så godt, du er jo kommet rigtig tæt på ham. Hvordan vil du beskrive Uffe? Hvad er han for et menneske? Jamen, jeg synes, Uffe er et meget følsomt og oprigtigt menneske, og han tør at være det, og det har han så også turde, selvom jeg filmede, og det tror jeg også er derfor, at filmen den kommer så tæt på, og viser nogle aspekter af et menneske, som måske ikke så mange vil have lavet filme, og derfor så synes jeg, at filmen er sådan, den har et nærvær, fordi det har Uffe også. Og du har jo taget også en ret interessant tur, kan man godt sige, Uffe, netop fra at have været sådan virkelig undergrund til så også at spille faktisk for masserne, kan man godt sige, på Roskilde Festival. Jeg synes lige, vi skal se et klip fra sidste år, hvor I spiller på Roskilde Festival.
Hvordan har du det selv med den udvikling, du har været igennem nu, hvor du sådan er gået fra outsider i undergrunden til nu sådan lidt mere folkeligt gennembrud? Ja, det synes jeg er dejligt. Altså, det er jo dejligt at få det er den største bekræftelse, der findes. Ikke? Og vi spillede jo også herude på plænen ja. i sommer for 6.000 mennesker, og det var også kæmpe stort, synes jeg. Så det har jeg slet ikke noget problem med. Fordi der er jo nogle af de musikere, som har sådan det der med, at det er kun fedt, hvis man er undergrund og sådan noget. Det der med, lige snart man slår igennem, så er man ligesom død som en af de seje. Sådan har du det ikke? Nej, det synes jeg faktisk ikke. Altså, jeg ser mere sådan på det, jeg har brugt et liv på at lave et 24 timer langt musikalsk værk, som jeg synes flere mennesker fortjener at høre, ikke? Så jeg synes kun, det er dejligt, hvis det kommer lidt længere ud. Det synes jeg. Palle, prøv at fortælle, hvad er det, du gerne vil fortælle med filmen, hvis der er en eller anden form for større fortælling, udover selvfølgelig et fint portræt af Uffe? Jamen, man kan sige, med hensyn til musikken og spille herude på plænen, altså det handler jo også om nogle bands og en musiker, der har beholdt sin integritet og ikke givet afkald på, hvad de har spillet. At der så er mange mennesker, der opdager det, det er jo så rigtig mange ting, der gør det. Men altså, så det der med, om det er mainstream eller ej, det kan man jo vælge at se på mange måder, ikke? Og ja, altså... Så det kan man sige en fortælling om netop at stå ved sin valg, og kan man sige, holde fast i den man er. Også måske tage nogle andre valg i sit liv, som at tage nogle valg, som man tror på, og som man bruger al sin vågne tid på. Og det håber jeg da også med filmen, at det kan inspirere nogen til måske at tænke over, hvad de laver, og hvad de bruger al deres vågne tid på. Altså lave noget, som betyder noget. Det er en fin morale, synes jeg. Og filmen den kan altså stadigvæk ses i udvalgte biografer rundt omkring i landet. Tak for besøget, begge to. Selv tak.